Yes. Ja, ja, vi vil så fremlægge Baby Shampoo. Ja, og teksten Baby Shampoo, den er skrevet af Bo Herr Hansen i 1992. Og den handler om en mand på 40, ved navn Werner. At Werner han arbejder i en legetøjsbutik på torvet for sin mor. I teksten er det Werner og hans mor, der bor sammen. Man hører ikke om faren, så man kan antage, at faren enten er død, har forladt dem, eller andre årsager ikke er der. Eftersom historien udvikler sig, støder vi på et problem, som Werner fordrager, og kommer rigtig tæt på det problem, som også er tekstens tema, børneporno. Yes. Så vil vi til nogle formelle træk. Og sproget i teksten, det er et meget samtidigt sprog. Det kan man læse, når man læser teksten, at det er ikke noget sådan, der er ikke noget høj stil eller lav stil. Det er sådan meget normalt sprog der i. Og den fortæller, der er brugt der i, det er en eksplicit fortæller i første person. Altså en jeg fortæller. Og så er den skrevet episk, fordi at det ligesom er den der handling. Ja, derudover er teksten også en minimalistisk tekst. Det siger blandt andet i slutningen ved, at den er meget twistet. Og det er ikke det, man havde forventet, at der ville ske. Det er en af de kendetegn, der er ved en minimalistisk tekst. Derudover er der meget få miljø- og personkarakteristik i teksten, hvilket er også noget, som kendetegner det. Teksten foregår ikke over særlig lang tid. Dog er der nogle flashbacks tilbage, der forklarer blandt andet, hvorfor der har fået sin tatovering. Ja, selvom der er det her flashback, så virker teksten også meget kronologisk, fordi den har en indledning, midte og afslutning. Der er ikke sådan, den er ikke rodet i sin opbygning. Ja. Jamen, for at komme ind på nogle temaer, så har jeg snakket om, at udnyttelse af uviden kunne være et tema. Og man kan også, en tematik kunne også være mennesker uden forståelse for godt og ondt. Og ja, tema omkring overtrædelse og overgreb. Og så omkring samvittighed kunne også være et tema, der er meget, hvad hedder det? Ja, det kunne i hvert fald være et tema. Men jeg har så valgt at sige, at hovedtemaet, det var, at han var mentalt fortabt. Fordi alle, der er sådan rigtig har noget med min mor at gøre i teksten, er helt væk fra sans og samling. De ved ikke rigtig, hvad de går og laver. Ja, hvis vi skal se på nogle budskaber, så kunne man måske se på, at man skal se på, hvilke mennesker man omgiver sig med. At man kan sige, at Werner han er ret naiv, at hans mor skal til et legetøjsmæssigt i Danmark en gang om måneden. Og det er nok ikke lige noget, man sådan ser i dagens Danmark eller datidens Danmark, at der har været legetøjskongres. Og derudover så er legetøj også noget, man kan forbinde med børn. Så det er sådan lidt naivt, hvis man ser på Werner. Derudover så kan man se på, hvad moren gør om aftenen, når han skal vaske Werner. Det kan blandt andet komme af, at hun selv har set noget, eller selv har Werner været udsat for noget, mens han var barn. Og moren prøver derfor at vaske ham ren. Ja. Ja, og så lige jeg har valgt at perspektivere til damen. Og der er, at det er et fælles træk for de historier, at det på en eller anden måde begge to får det frem, at det er forkert at udnytte menneskets krop seksuelt. Den ene om børn, og så den anden som voksen. Fordi i damen, der er det den, hvad hedder det, hendes far, eller datters. Hvordan forklarer man det? Han giver sig. Men i damen, der er der så den der datter, der er ved at blive ældre, eller hvad man siger. Hun er meget misundelig over en dame, som egentlig sælger sin krop. Hvor der så i den her tekst er børn, der bliver udnyttet, så andre kan sidde og kigge på det. Så det er udnyttelse
menneskets krop i begge. Yes. Ja, man kan også perspektivere til samtidens medieforbrug. Man ser i teksten, at han blev udstillet som en, der har lavet børneporno og været med til det, og derfor kriminel. Og han er jo uskyldig i teksten, kommer vi jo så ind på. Altså, han har ikke gjort noget, han gjorde med vilje i hvert fald. Og det er så også et af de kæmpe problemer, som vi også ser det, at der er uskyldige personer, der bliver udstillet for det offentlige. Ja. Det var det, vi havde Til dig. til dig.